Mit navn er Michael Jørgensen, og jeg har arbejdet i mange år i Superbrugsen. Det man laver mest, det er selvfølgelig at sidde ved kassen, men jeg har faktisk været hele vejen rundt og startede, da jeg begyndte, som flaskedreng, og så avanceret op derfra. Jeg hedder Svend, og jeg arbejder også i Superbrugsen, og til sammen så mig og Michael, hvis man tager de år, hvor vi har arbejdet her og lægger dem sammen, så har vi arbejdet her i over 4 år. Altså, da jeg var flaskedreng, der var jeg 15 år, da jeg startede, og så har jeg været væk nogle år, men er så kommet tilbage. Ja. Høflighed, det er bare meget vigtigt. Især op ved kassen, i den situation, du har der. Det man har der, det er det sidste samspil, en interagering med kunden. Og man vil jo gerne ligesom puffe dem blidt ud gennem de automatiske svingdøre med et lille smil på læben. Ikke? Og det gør man altså bedst med høflighed, ved at skabe en god afslutning på hele turen, ikke? På hele rejsen. Jeg kan kun bakke 100% op om, hvad Svend han siger, altså. At det er bare det. Det er utrolig vigtigt. Også at det har været en god rejse. Har du varet det her? Nej. Var det ikke noget for at veje selv? Jo, ja, det har jeg glemt, tror jeg. Jeg har ikke nogen vægt her, jeg kan jo ikke veje det her. Altså, kan du se nogen vægt? Nej. Men du har ikke vejet det selv? Nej, det har jeg glemt. Du har glemt. Ja, Michael. Ja, det er Svend. Kommer du ikke lige op, der er en kunde, der ikke har vejet noget frugt nede for vej selv. Ja, meget irriterende, synes jeg også. Ja, men han har åbenbart ikke læst det store skilt, hvor der står vej selv. Nej. Jamen, det må du gøre bagefter, så har du... Ja. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Ja, kom lige op, det går. Så bliver det irriterende, ikke? Så skal vi sidde og vente på det. Undskyld, det var ikke med vilje. Ja, det må jeg undskylde. Jeg er lidt tålmodig med den her der, som ikke har vejet sin frugt selv. Selvom den var for vej selv afdelingen. Altså situationsfornemmelse og simpelthen at være hjælpsom, det er nogle af nøgleordene, når man sidder ved kassen. Altså sådan, så man sørger for at få kunden glad ud af butikken. Med et smil på næben, kan man sige. Ja, helt til. Med et smil på læben. Glad ud af butikken. Værsgo. God weekend. Jeg har også lige en flaske på. Kan du ikke lige give mig nej, det kan jeg desværre ikke, fordi at, du er nødt til at stille dig om bag køen. Jamen, jeg står her jo lige nu. Kan du ikke bare lige give mig det? Nej, sådan er det desværre. Reglerne de er sådan, at man tager en kunde ad gangen, og du er nødt til at gå om og blive en ny kunde igen. Kan du ikke gøre en undtagelse? Altså, jeg er meget ked af det, men reglerne er sådan, at du er nødt til at stille dig om bag køen. Som alle andre mennesker, der står i den her kø. Jeg er nødt til, jeg har kunde. Jeg er jo kunde nu. Jamen så bliver ny kunde. Prøv at høre, reglerne er sådan, at jeg tager en kunde ad gangen, og du er færdig afsluttet handel. Du har fået en bon. Sådan er reglerne, og du må tage din vare med. Jamen, kan de ikke bare... Nej, tag nu din vare med og stil dig om bag køen, som alle de andre mennesker. Det er man nødt til, det er jeg ked af. Men sådan er reglerne. Undskyld. Den personlige kontakt til kunden, den kan man få ved at for eksempel sige hej, eller farvel, eller god weekend. På den måde kan man ligesom følge lidt med i deres liv, måske slå en lille samtale af omkring, hvad de går og laver, eller et eller andet. Ja. Og det er rigtig nemt at gøre i kassen, fordi der har man det der tætte lille øjeblik. Den er rigtig god til kassen, faktisk. Ja. Se, det var der gemt sig noget med mig. Pomfritterne? Ja. Skal du rigtig hjem med en god weekend? Har du en kæreste? Ja. Hvordan ser hun ud? Er hun lækker?
Ja. Så skal I rigtig have pomfritter, og så rigtig have en hyggelig weekend. Hva? Ja. Skal I det? Det skal I da, ikke? Så må du have en god weekend. På beløbet? Ja, tak. Brug chip. Og altså nogle gange, så går der jo fuldstændig sport i at yde service. Altså hvor man sådan tænker, hvad kan jeg gøre for at gøre oplevelsen bedre for kunden? Fordi det smitter af på en selv, så man sådan set også får det bedre selv, kan man sige. Ja, helt enig. Og også, man kan også sige, vende en situation, som måske har været lidt uheldig eller ubehagelig, simpelthen vende den til noget godt, gennem at være positiv, og simpelthen bare tænke, det her, det er fint. Ja. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Det må bruge service faktisk også, ikke? Jo, præcis. Så var det lige lidt havregryn over den. Ups. Jeg ved ikke, om man kan få en Jo, som en ekstra service, som vi yder her i Brugsen, så har vi gratis poser, som du lige kan putte den her ned i. Så er det fint, jeg kan nok give dig en hånd. Men det er jo ude over det hele. Det gør ikke noget. Det gør ingenting. Det tør jeg op bagefter. Så kan du bare se, sup. Så ryger den lige ned i... Så. Fino. Og ikke kan noget gå til spilde. Vel. Sådan, du får det hele med. Og så lige en lille knude på den der. Værsgo. Det bliver 591 kroner 15 øre. Altså, vi har nogle regler, men nogle gange så skal man også bruge sin menneskelige intuition, og så bøje de regler lidt. Hvis nu det er til det bedste for en kunde, for eksempel, hvis en kunde har brug for et eller andet. Der er det vigtigt, at vi ligesom altid bakker op omkring, hvad kunden gerne vil. Og hvis det betyder lige at gradbøje en af reglerne, så synes jeg, man skal gøre det. Du nåede det. Jeg har lukket, jeg skal til pause. Det er bare en enkelt kakao-roulade. Ja, men så pludselig så siger alle det, så står der 2.000 mennesker med hver en kakao-roulade, så er det pludselig 2.000 roulader, og jeg skal til pause. Så benyt venligst den næste kasse, tak. Benyt venligst den næste kasse. Kærlig hilsen, Superhus. Hvad det hedder ved kassen, der er det utrolig vigtigt at have et overblik over situationen. Og det vil sige, at holde øje med, at alt forløber godt og sådan noget. Og når køen den bliver for lang, så skal man lynhurtigt respondere på det og få åbnet en kasse eller flere for at få folk for at holde tingene i gang, så det ikke går i stå. Fordi et kunder, det er jo irriterende at skulle stå og vente. Ja. Så det er ligesom for at holde gang i hele processen hele tiden. Prøv at høre, jeg er nødt til at åbne en kasse, fordi køen den er sådan rimelig lang. Hallo? Jeg vil godt bede om en medarbejder til kasse 2, tak. Gentager en medarbejder til kasse 2, tak. Jeg lige se, om der kommer en. Du kan godt betjene mig færdig, jo. Ja, selvfølgelig. Jeg venter bare lige til kasse 2 bliver åbent. Hallo? Altså varerne, de skal behandles pænt. Det er utrolig vigtigt, altså, at man behandler dem med fløjlshandsker og passer godt på dem. Og man kan nærmest sige, at varerne, det er sådan det er små præmier, som man overrækker til kunden. Og der skal man også huske på, at varerne, de er vores, indtil kunden har betalt for dem, kan man sige. Altså, og i al den tid, der skal man virkelig være forsigtig med dem. Mm. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Det er det.
1.385 kroner. Man kan sige det helt kort og præcist, og det er service. Ja. Det handler om service. Service. Hele tiden. Du lever og ånder med det. Hele tiden det der. Ja. Ja. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Det er fuldstændig essentielt med, hvad det nu hedder, med service. Fuldstændig Essentielt. Ja. Værsgo. Tak. Hov, undskyld, var det ikke, 10 appelsiner for 20 kroner? Jo, men du har taget 9. Så er det 5 kroner stykket. 45 kroner. Jamen, jeg tog det som 10. Ja, men du har taget 9, og så koster de 5 kroner stykket, 45 kroner. Hvis du tager 10, koster de 20. Men i og med, at du kun har taget 9, så må du betale, hvad de koster stykket. Tilbuddet er ved 10 stykker. Så sådan det. Har du varet dem her? Og du er godt klar, at det er vej selv, ikke? Altså, det er jo utrolig vigtigt med tillid mellem kunden. Ja, mellem kunden og, og kassemedarbejderen. Der er det tillid, der er det... Tillid. Det hedder ikke tillid. Tillid. Det er tilliden, der, der gør det nære. Der er det nære bånd mellem kunden og kassemedarbejder. Det er simpelthen tillid. Tillid, ja. Det er 189 kroner, tak. Du skiltede den, der stod, den koster 99. Jamen, det er fordi, den var på tilbud sidste uge, men der står 189 kroner, kan du se. Jamen, jeg har et skilt stående dernede, hvor der står, den koster 99. Altså, varerne bliver kodet ind i maskinen, og så står der, hvad de koster. Og sidste uge, der var den på tilbud, men det er den ikke nu. Jamen, hvordan skal jeg så vide, når jeg som kunde går rundt i jeres forretning, og så ser jeg et skilt, hvor noget koster, så køber jeg det, og tror, det er det koster. Så bliver jeg nødt til at bede dig om at gå ned og hente skiltet, så jeg kan se, at det koster, at der står dernede stadigvæk. Så jeg skal gå ned? Ja. Du kan ikke få nogen til at... Det bliver jeg nødt til at bede dig om at gøre. Jeg har kunder her, jeg har ikke... Så kommer jeg tilbage lige om lidt. Når man er på arbejde, så er man nødt til ligesom at lukke ned for privatlivet på en eller anden måde. Det kan være, at man har nogle problemer, eller noget, der ligger og bobler, noget man går og tænker på, men væk med det. Fordi at når du er på arbejde, så er du superbrusen. Ja. Og så skal du have det smil på, som superbrusen er kendt for. Så der er ikke noget ruskumsnusk, der kan ligge der. Eller, altså, privatlivet, det hører simpelthen ikke hjemme på arbejde. Lidt ligesom som du er superbrusen, ligesom Superman, han er Superman. Ja. Ja, Michael, hvad sagde du den der salve hed? Jamen, du ved, til min brystkasse, det der sår der. Jamen, det begyndte, det væsker, det klør. Simpelthen så afsindigt, altså. Ja. Nå, min mor mener, det er sådan noget... Hun mener, det er sådan noget... psoriasis af en arm. Jeg synes altså ikke, det er ikke så tørt som psoriasis. Jeg kommer lige til at... Sådan der. Ja. Kan du lige skrive det ned til mig? Kommer lige ned? Okay. Det bliver 770 kroner. Altså, jeg synes bare, det er virkelig rart at kunne se tilbage på en dag, som er gået super godt, og hvor alting er klappet, og folk de har været glade, og man har også selv fået sådan en indre ro, ikke? Ja. Jamen, så kan man læne sig tilbage, ligesom og velvidende om, at man har sendt flere hundrede kunder ud i butikken med et lille smil på læben, ikke? Og man ved, de kommer der nok tilbage næste uge, og skal handle i Superbrusen igen, ikke? Og nok primært for at se mig, eller handle hos mig. Ja, det er mig. Ja, en af os, og det er også derfor, at min kø, den tit er ret lang. Ja, vi kan have nogle ret lange køer. Det er kunder, der er på vej tilbage, for at lige få et glimt igen af en, ikke? Og et lille øjeblik. Det synes jeg har været rigtig godt, og så synes jeg også, at andre, de kan virkelig få noget ud af, altså med fordel. Se, hvordan vi gør det, altså. Så man giver noget videre på den måde. Det giver jo også en rigtig god følelse, synes jeg. Ja. Jeg er fuldstændig enig. Det er